så er det stadig Nikolaj, så det er nu, og det er lige nu. Oj. Hey, hallo? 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 Hvad så, Nikolaj? Føj! Helvede! Mener du det der? Det der, det er ikke en Mercedes. Det er ikke en skid med en Mercedes at gøre. Så hvis jeg tror lige, jeg har set den her før. Er den på fuld el? Fy for helvede, mand! 2 cheeseburger and 4 nuggets, please. I'm sorry, but I can't help you with it right now. Bitch. Det der lænesys, det er idiotisk, mand. Herne, den her lorte bil. Så er det stadig, Nikolaj, så det er nu, og det er lige nu. Oi. Hej, have a good one! I dag har vi fået fat på den her Mercedes EQA 250 AMG Line. Ja, yeah, fuck! En lille skøjbil at se på, helt seriøst. Hey, hvad foregår der? Hvad laver du? Jamen, vi står lige og snakker om den her Mercedes her. Du er godt klar, at vi skater her, ikke? Hvad fuck laver det her? Ups, Nikolaj, der, den tager du på kampen. Lort. Hvis vi kan skate den, så er det fint, ikke? Vi prøver kraftigt med at skate den bil her. Skal jeg lige prøve det der bræt der, eller hvad? Ja, så altså, du må gerne vise, hvad du kan. Skal jeg lige vise jer, at jeg kan sådan en old skater boy her. Hvad sker der her? Hey, hallo? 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 Du skulle betale 459.000 kroner for den her bil. Hvad tænker du så? Det er jo måske fedt nok at vide, hvordan man tænder radioen. Kan man hurtigt tænde radioen, eller et tilkøb? Ej, det gas. Er du så typen, hvis du så skulle have en bil, så skulle du have en elbil? Ja. For at skåne miljøet? Fuldstændig. Nice. 426 km på en opladning. Den kører måske 80, måske 100 mindre. Du måske køre 300 km ind, så skal du tanke igen. Gucci flip flops, fucking hit you bitch, it my socks. Hvad synes du om skærmen her, sådan her? Jamen, jeg har bare lyst til, at vælge det her af. Kender du det? Man har sådan har den der trang det der, til lige at trække det her. Order McDonald's. I'm sorry, but I can't help you with it right now. Har hun travlt, eller hvad? Hvad synes du så om bilen, Caroline? Nu er vi ude af, nu er du lige fået lov til at køre den lidt, og hvad synes du om at køre sådan en bil her? Altså, der er jo god plads og sådan en rød ligning hele vejen rundt. Sådan en rød syning. Det har sgu aldrig klædt nogen. Hvad tænker du så egentlig i det hele taget om, at det er en elbil? Og man, det er nu, fedt. Nu laver man jo mange af de her elbiler her. Jeg vil sige, jeg synes bilen, den her bil, den er for satan, den er grim ud på. Men jeg synes der ind i, den er meget, er det ikke meget blæ... Er det meget farve? Hvad er det her? Det er jo er en salater jo. Er det som en tør hår? Jamen lige præcis jo. Når der er mørk, så er der lys i den. Det siger mere om den, der sidder inde i bilen, tror jeg, end det siger om bilen. Det her, det ligner en Hornobix. Ja, ikke også? Jo, lidt. Jeg synes faktisk, bilen den kører godt, hvis man skal være helt ærlig. Okay, Caroline, nu er vi hoppet ud af den dejlige varme kabine og ud i kulden igen. Og nu tænker jeg lige, hvordan var turen? Hvor mange lyn vil du give Mercedes'en EQA 250 AMG Line? 4 stjerner. 4 lyn. 4 lyn, ja. 4 lyn. Jeg synes, folk fra satan var det der design grim. Jeg synes virkelig, den er grim. Altså, Mercedes, de har... Jeg tror sgu, de skulle have brugt lidt mere tid på at designe den her Mercedes end deres Formel 1-team, som de alligevel ikke kunne vinde, men når det kommer til det, så synes jeg, at den er pisse fed indeni og pisse lækker lille kvikbil. Jeg vil også give den, jeg giver den 4 stjerner, eller 4 lyn også. Åh, nu kommer til stjerne, 4 lyn.